Nå, Henrik, her har vi lige Tesla, men jeg troede, at jeg kunne vise et rigtigt forsøg på den, men det kan jeg ikke, fordi jeg har ikke rigtig nogle hunde, som har filt på sig pt. Jeg har været over dem. Jeg har taget alle mine redskaber frem, og den, jeg vil starte med, det er altså denne her filtknuser. Der findes to slags, en meget tæt, og så en med lidt mere mellemrum, 8 tænder og 11 tænder, tror jeg, den hedder. Men nu prøver jeg at vise det. Jeg leger simpelthen, at hunden har filt på sin ryg. Og det vil sige, så starter jeg simpelthen med at tage ved den her, putte den ned i bunden af pelsen. Det vil sige, at jeg prøver på at få tænderne til at komme ned og ramme. Den er kun skarp her på den her side. Den er ikke skarp på den anden side. Den er ikke skarp her. Så jeg prøver på, og skarp. Lidt skarp skal den jo være. Så ned på bunden. Og så simpelthen starter med at redde hunden igennem. Og det er jo nemt ved hende her, for hun har ikke rigtig noget pels. Fordi det er blevet redt af. Men du kan se, selvom det er blevet redt af, så har hun altså en smule underuld, som jeg ikke har taget sidste gang, og det får hun jo ikke lov at gå med. Så det kan godt være, at I synes, at det her det er meget, men nu er der faktisk heller ikke sådan rigtig noget mere, så nu kan I se, nu kan jeg gå lige igennem. Men det vigtige vil faktisk være, at man ender med at få sådan nogle meget, meget lange strøg her. Og derved ligesom for startet, skulle der nu være en filt, jamen så skar man filten op. Og det er det vigtigt, at man tænker, at man simpelthen skal skære sådan her. Skær, lige så stille løften. Skær, hvis der havde været noget. Så det vil jeg starte med at gøre. Og når der så ikke kommer mere, nu er det jo altså en meget, meget letpelset hund, jeg har fået fat i her. Men den tager altså noget. Den tager både nogle døde dækhår, og den tager noget underuld. Og så vil det altså bagefter være nemmere at redde igennem med en kam. Og når jeg så kan redde igennem med en kam, det her, det er kun underuld, jeg får. Jeg vil helst ikke tage mere, fordi hun skal have lidt nu, når hun går udenfor her med mig. Når jeg så er færdig med det, så tager jeg universalkammen og redder igennem, hvis der er mere. Og ved hende, der er der ikke rigtig mere. Så kan man slutte med den her, med de helt tætte tænder, og tage det sidste.